Naturstyrelsen hæver nu tallet for, hvor mange træer, der gik tabt under efterårets storme. Ifølge deres skøn knækker der 530.000 kubikmeter, som svarer til 1,5 millioner træer. Det våde det grå vejr har gjort det vanskeligt at få opgjort ødelæggelserne præcist. Særligt de steder, hvor store sammenhængende skovområder er blevet lagt ned, er det svært. Vi må vist hellere stille tilbage til dig, Rikke. Tilspørger jeg dig, David, vil du tage Annika, som hos dig står, til din ægte hustru? Ja. Ligeledes tilspørger jeg dig, Annika, vil du tage David, som hos dig står, til din ægte mand? Ja. Så erklærer jeg herved for rette ægte folk at være. Kyssebrud. David, du må altså virkelig undskylde. Jeg vendte ryggen til et øjeblik, altså. Du er så hurtig, Malte. Det er helt vildt. Altså, vi bruger så meget tid. Jamen, altså, det er fordi, du sagde, at I skulle optage her i dag, så tænkte jeg, at det kunne være sjovt for ungerne at komme og se det. Mm. Jamen, jeg tror, vi skal videre. Du, Annika, jeg tænkte, har du ikke lyst til at komme ud og spise? Hvad? David, altså. Det tror jeg altså er en dårlig idé. Thank you.
Så tilspørger jeg dig, David. Vil du have Karoline, som hos dig står, til din ægte hustru? Ja. Ligeledes tilspørger jeg dig, Karoline. Vil du have David, som hos dig står, som din ægte mand? Ja. Så erklærer jeg for rette ægte folk at være. Og så må du huske på. Og der går hele 16 søde appelsiner til en liter. Hej, Laura. Hej. Du er ikke sur, vel? Nej. Skal du med op og se i vejrudsigten? Ej, okay. Undskyld. Det var fordi, jeg har lavet lidt for meget mad. Og så tænkte jeg, om du havde lyst til at komme med op og spise det. Ja, yeah. Okay. Er det noget, jeg kan lide? Ja, det tror jeg. Ej, men man skal jo heller ikke date en for sit arbejde, vel? Det går altid galt. Det siger du da kun på grund af Tobias. Ej, men altså, han er sgu da også et perfekt eksempel, altså. Det dumme svin. Jeg mener det jo. Jeg ved ikke, hvor jeg ellers skulle møde hende. Undskyld, jeg siger det, men jeg synes altså også bare, hun lignede lidt en søstjerne, hende der. En søstjerne? Ja. Har du aldrig hørt det før? Det er også lige meget. Det ved jeg jo heller ikke, om hun er, men jeg siger bare, jeg synes, at hun ligner det. Hvad fanden er det? Du ved, sådan en, som bare ligger og tager imod, når man knaller. Sådan her. Men helt ærligt, David, det der halve år, hvor Tobias stadig ikke arbejdede for Mariehønerne og knaldede rundt den der fucking praktikanten, det er det værste, jeg nogensinde har prøvet. Er du så helt færdig med mænd? Ja, jeg tror bare, jeg bliver lesbisk. Fuck. Du skal bare prøve igen. Du drømmer. For det er ikke også meningen, det var mig, der skulle trøste dig. Jo. Ja. Åh, så godt. Så. Okay, så godt. Pastinaksuppe, David. Det er det, jeg laver i aften. Ja. Og masser af det, fordi så tænker jeg, at jeg vil fryse det ned. Og så kan jeg jo bare, når jeg ikke gider at lave mad i en aften, så kan jeg jo bare lige søge det op. Og så har jeg ekstra. Ved du hvad? Lad os droppe den der suppe. Kom. Skal vi ikke... Nej, kom. Det andet sted. Kom. Sinde. Det smager karamelse. Den har jeg bare aldrig nogensinde smagt. Den skal vi helt sikkert have. Og rabarberte. Den har jeg heller ikke. Og hvad er der ellers? Okay, lakridste, David. Den er jeg helt sikker på, at du kan lide. Hvad siger du til det? David? Kukuk? David? Ja? Altså, det der ansigtsudtryk, det har jeg set før. Hun var lidt sød hende der, ikke? Lidt måske. Efter hende. Ej, jeg ved ikke. Kom nu, David, efter hende. Jo, kom nu, efter hende. Okay. Ja. Og så tilspørger jeg dig, David, vil du tage Sara, som hos dig står, til din ægte hustru? Ja. Da tilspørger jeg dig, Sara, vil du tage David, som hos dig står, til din ægte mand? Ja. Så erklærer jeg for rette ægte folk at være. Du må kysse ruden.
Undskyld. Kan du lide kylling? Ja. Nej. Godt gået, Superman. Fuck, hvor var det pinligt, det der, David. Ej, David, vent lidt. Kom lige tilbage. Helt seriøst. Kan du godt lide kylling? Ej, Laura, kom nu her. Kom. Undskyld. Erik Gregersens bog, Love Will Find You, er oppe på at have solgt 3,7 millioner eksemplarer i udlandet. Og tallet er stigende. Det er den største succes, en dansk forfatter har haft de sidste 10 år. Og fra en bog om at finde kærligheden, skal vi nu se, om David kan finde en vævesæk frem til os. Det kan du tro, jeg kan, Rikke. Her til aften får vi jævn til hård vind fra nordøst, og i morgen er der en sandsynlighed for delvis tåge. Vi kommer tilbage med nyhederne og vævesigten igen kl. 22. Ha' en fortsat god aften. Spørger dig, David. Vil du have Emma, som hos dig står, som din ægte hustru? Ja. Ligeledes tilspørger jeg dig, Emma. Vil du have David, som hos dig står, til din ægte mand? Ja. Så erklærer jeg hermed for rette ægtefolk at være. Du må kysse bruden. Er du ikke husets meteorolog? Jo, det er mig. Nå. Jeg kigger faktisk på dig hver aften. Har du nogen planer i aften? Nej, ikke sådan lige. Jeg tænkte, der er firmafest her i huset, så hvis du... Ja. Kom med. Ja. Meget gerne. Ja, jeg kommer. Jeg kommer. Okay, kom indenfor. Hvad skal du? Jeg har mødt den smukkeste kvinde i elevatoren i dag. Nå. Kan hun lide kylling? Det ved jeg da ikke. Jeg kan jo spørge hende på vores date i aften. Og det er det, der skal? Jeg kan bare mærke det. Hun er helt perfekt. Vi skal til fest på arbejdet. Jamen, altså helt ærligt, er det ikke sådan lidt mærkeligt for en første date? Nej, det er lige efter planen. Jamen altså, man kunne måske også bare starte med en kop kaffe, som alle mulige andre mennesker gør. Nej, det er da spild af tid. Jeg kan jo mærke det. Jeg vil gerne være hans kæreste. Du kan ikke tænke med her, du er. Jeg kan ikke finde ud af det. Skal vi prøve at få en spejlet? Jamen, så lær mig, hvordan man gør. Ja. Nå. Jeg har aldrig haft en kæreste, som gik med slips før. Lad mig lige stille. Hæ? Kom op.
Hvad med Emma? Hvem? Jamen, date. Mener du da ikke, David? Jeg bliver nødt til at gå nu. Tak. Hej, Bjarne. Lad mig tage den i jakke. Tak. Du ser jo fantastisk ud. Tak skal du have. Du ser også skide godt ud. Jeg er rigtig vild med dit slips. Hvad er der? Ikke noget. Ej, kom nu. Jeg er bare sådan en person, der planlægger. Ja. Og hvad har det med dit slips at gøre? Det er bare så enormt irriterende, når folk gør ting, hey, hey, hey. Er det mig, der gør noget galt? Nej. Det er ikke dig. Ved du hvad? Skal vi ikke bare glemme det der slips? Og så, gå ind til festen? Undskyld. Jeg har jo også planer. For eksempel så vil jeg gerne have pigetvillinger, og så vil jeg gerne have en dreng sådan 2 år efter. Og det skal selvfølgelig passe med jobbet, så jeg skulle gerne være gravid om min jobs tid. Man skal lige giftes først, inden børnene kommer. Og så skal man have kendt hinanden et års tid, inden det er, at man gifter sig. Og så har boet sammen også lige et halvt år, inden bare sådan, at man ved, at man ikke sådan river hovederne af hinanden, når det er, at det er. Ja, men jeg ved godt, at jeg er lidt hurtig her, men jeg tænker bare, at det er vigtigt, at man får snakket om tingene. Så har du jo planlagt det hele. Skal du så lige med mig? Jolle. Jamen, jeg synes bare, det er vigtigt, at man snakker om tingene, så man ikke forhindrer hinanden i at få det, man gerne vil have. Jamen, jeg skal have en danskmand. Skal du have noget med i baren? Præcis. Ja, jeg vil gerne bede om en rom og cola, tak. En rom og cola og en danskmand, tak. Ja, tak. Ved du, hvad en søstjern er? Ja. Jeg mener, hvis du nu siger, at hende der, hun er en søstjern. Nej, vel? Hvorfor har du sat dig? Jamen, jeg bliver nødt til at gå. Det mener du ikke. Undskyld. Åbn lige. Laura. Laura, hold nu op. Det var bare lige meget. Du kyssede mig jo bare lige pludselig. Jeg skulle lige finde ud af... Nej!
Jeg gik bare. Efterlod hende til en fest. Hvor hun slet ikke kender nogen som helst. Fordi jeg vil tale med dig. Du er det mest barnlige, klodsede, irriterende menneske, jeg kender. Åbne bare døren. Nå, hej David. Og hvad laver du så her? Jeg tænkte bare, om du ikke havde lyst til en kop kaffe? Fuck dig, du er så dum. Det vil jeg gerne. With my vision set on far away, I find myself alone and sort of sad. My heart is weeping on a cloudy day from the loss of love I could have had. Passing by in misty glances, just to disappear far too soon. Though I have to take my chances, we seem to be slightly out of tune. Carried off by a cold gust wind, I linger, wanders off too fast. Till you stand right in front of me, loud and clear at last. The sun has a peak from above. Could this be a forecast of love?